Jag förstår inte varför det räcker. Ska vi se om det kör bedre spiller. Eller om det bare er det samme pis i tiden. Så er det sådan derude på strømmen, eller? Nu ser det sgu da godt ud. Jeg kan ikke engang huske, hvad der var med den her maskine her. Det her skulle da meget gerne være en en normal ordre. Det er vel godt så. Tjener vi bare nogle penge på den. Skulle da fedt. Nu ser vi lige, om den virker. Streamen. Eller om det ser lort til ud. Men det ser ud til at se meget godt ud på streamen i hvert fald. Så vi prøver lige en gang at se, hvordan det går frem. Og den her Pure. Sell all parts. Yes, ja tak. Jeg ved altså ikke om spillet der fuck op sidst, det tror jeg faktisk, hvis jeg skal være ærlig. Ej. Så at streamen den virker sådan her, så er der ikke noget at gøre over. Så kan jeg vist godt sige, at at OBS, det er dermed 100% fuldført. Kan man sige, ikke? Thank you.
ser vi lige, når folk de kommer på, så ser vi lige, om det passer, at streamen den kører bedre. Det skulle den i hvert fald meget gerne gøre, køre bedre. Nu venter vi lige og ser. Fordi det er godt, at den viser, at den er god på skærmen, og så er det bare noget lort. Nå, to af dem og to af dem, ikke? Det kan I godt huske. To af dem og to af dem. To. Og to. I. Fjerne dem med det samme. Så ved vi, dem har vi købt. Skal vi have to og en af dem der? Okay. Så to af dem der. Og en af dem der. Sådan her. Så skal vi bare have det på. Men jeg håber, at streamen er bedre nu. I forhold til det der lag sidst. Det håber jeg. Jeg er gået og tjekker det bagefter nu. Og ser, om det ser godt ud, eller hvad fanden er det. Jeg har i hvert fald refreshet programmet, så det skulle i hvert fald have hjulpet på det. Jeg har standardindstillingerne her, så det passer. Så, men nu ser vi. Nu prøver jeg lige at teste streamen her. Og se, nu plejer vi bare at spille som normalt. Og sige sådan og sådan og sådan og sådan. Ja. Og så kigger vi bagefter, hvordan streamen så har set ud i IRL. Og hvis det har set godt ud, så er jeg rigtig glad. Den mission. Nå, det var okay. Vi har gennemført det. Superb. Super. Super, super dry. Den der, det er en nem ordre. Bare tage gamle olie ud og gamle olie ind. Det er en BMW, det her. Kan det ikke passe? Jo. Det er en BMW, det her. Det er 100. Men den er fed. Nå, hvad sagde den, vi skulle? Oilfilter. Oliefilter. Okay. What? Og der kom lige nogle ekstra ting på her, kan jeg se. Car cannot start. Fuel filter er fyldt.
Okay, så det er noget med fuelfilter og airfilter og fuelfilter og airfilter. Så det får vi lige styr på. Ned med den gamle olie. Og på med den nye olie. Så her, der skal vi lige have fat i dig. Dig! Og så skal vi lige se, kan vi få fat i den? Og så er filter, det er herovre, det foregår. Spørgsmålet, hvorfor kan den ikke starte motoren? Det er meget godt. Hvorfor kan motoren ikke starte? Suspicious. Nå, men vi skal i hvert fald have noget oilfilter. Noget OIL, oil. Det er den der. Og R. Det er den der. Og var det også fuelfilter? Ja, det var det faktisk. Og så... Men at den ikke kan starte, det gør mig faktisk lidt bekymret. Fordi så kan det faktisk godt være, at det er fordi, at der mangler noget. Fuel filter. Skal vi også have. Men det kan også godt være benzinpumpen. Nu hvor jeg tænker mig om, så kan det godt være benzinpumpen. Så den skal vi lige have styr på, folkens. Om det er benzinpumpen, eller hvad det er. Men, det får vi svaret på lige om lidt. For nu går jeg herned og tjekker. Hvordan har den her det? Jeg kan også bare tage den af, for at se. Der er måske ikke herfra. Eller hvad? Skulle man da gerne kunne. Nå, den ser ud til at være meget god alligevel. Så... Hvorfor den ikke kan starte? Vi skal have luft. Vi skal have luft, benzin, fuelfilter, og vi skal have tænding, så kan en bil starte. Så det vil sige, enten så er det ledningerne til tændrørene, eller også er det tændrørene. Et af de to ting. Så det tjekker vi. Og tændrørene, de sidder herunder. Tjekker vi lige. Aha. Eller vi kan gå all in og sige, tjek alt det elektriske. Så kan man også tjekke det. For så behøves vi gå ud med noget. Nej. Så siger den til os. Ja, vi har fundet en fejl på to af stederne. Eller på...
det var cool nok. Ja. Så går man herover, tager ledet af. Så siger man, nå, er der noget herover? Så med den her bil her, tænker man så, så tænker man ja. Hvad gør vi med sådan en? Vi tjekker selvfølgelig, om der er noget. Jo, Bjarne, godt, du har fundet baby. Nej, ikke endnu. Så. Hvad så længe siden, matey? Længe siden, matey. Baby buyer? Hvad var det nu, den hed, den der? En ignition coil. IGN'er, mand. Skal der det, den hedder, man? Skal jeg have to af den der, du? Jeg ved ikke lige, så kan jeg bare sætte det der. Så tænker jeg, så burde den være lavet. Så skal vi faktisk bare olie på den nu. Og olie, det putter I her på. Så hælder I bare. Bare giv den godt med olie. Bare hæld og hæld og hæld. Og så siger I lige pludselig stop. Og så er den fyldt op. Og så tænker I sikkert, ah Bjarne, det tror vi ikke helt på. Nå, lad os så tjekke. Se, folkens, den er perfekt. Det kan jeg jo godt se, den er ikke engang op på max-mærket. Så den er perfekt. Så nu er den lavet. Bum bum. Grøn, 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 finish order. Ja. Hvem skal lige have den der på, selvfølgelig? Det vidste jeg godt. Det vidste jeg godt. Ja, nice. Det lyder lækkert, baby buyer. A.K.A. Ja. Sådan der. Så. Hvordan er streamen, baby buyer? Er den god? Er den klar? Altså, er det en god stream, du ser nu? For jeg har været ude og købe kassen. Med SSD'er og syge optagningsprogrammer og sådan noget. Så jeg går ud fra, at den er okay nu. Altså streaming. Altid, bro. Ej, det er godt at høre. Ej, det er godt at høre. Ej, det gør mig glad indvendigt. Jeg har gjort det rigtigt, Bjarne. Hold nu kæft, mand. Ej, det er fedt at høre. Fordi jeg havde lidt problemer med noget små issues. Men det ser faktisk ud til at være løst nu. Så ja. Yeah. Hvor forsvandt bilen hen? Herovre. Og ja, jeg ved alt om biler. Bare rolig. Jeg ved også, hvordan den her fejl er.
Jeg ved nøjagtigt, hvor jeg skal gå hen, og jeg ved, hvilke dele jeg skal tage. 3, 2, 1. Bum. Ud af værkstedet. I Bjarnes auto. Hvad siger I så? Ring på det her nummer her, så får I god service. Ej, det skal I ikke lige gøre, fordi det er et nummer til en automekaniker, så... Det skal I nok ikke lige gøre. Det har jeg ikke lige tænkt på. Men ja... jeg ved i hvert fald, hvordan den her skal laves. Ole, ole, ole. Jeg elsker at lave biler. Altså biler, der er nemme at lave, ikke? Bum, bum, bum. Vi skal herind. Det kan I jo godt se. Det er her sidder gearkassen. Og inde i gearkassen, der sidder der nogle små diginoter og diginatter. Kalder man dem. Og de sidder med nogle bolte. Så de ikke falder ud af motoren. Og herinde, der sidder der en klotsplade. Og her er der svinghjulet. Eller flywheel. Jo, svinghjulet. Så det vi går ind og gør, vi siger til forhandleren, ved du hvad? Giv mig lige en gearbox, tak. Den der. Den der. Den der. Den der. Og så skal vi lige se, hvad gearbox skal vi bruge til dig. Vi skal bruge en V8 gearbox, okay. Så siger man til ham, har du en V8 gearbox? Ja, det havde han lige der jo. Så siger man, nah, så gør jeg det lige hjem og sætter det på. Easy peasy, lemon of squeezy. Vi køber nogle ting, og så smider vi det ud, ja. Ja, tak. Det er nemlig ret i. Det har du fuldstændig ret i. Bum bum, bum bum, bum bum. På med den der, i med den der, på med den der, i med den der. På med den der, og i med den der. Og så det man gør her, folkens, ikke? Det er at, så husker man lige, her der sidder starteren, det er den motor, der får din bil til at starte. Det vil sige, den drejer faktisk gearkassen rundt med nogle tandhjul. Det vidste I ikke, vel? Sådan så jeres motor, den starter med det samme. Fordi i gamle dage, der brugte man et håndtag til at få motoren i gang med. Der skulle du dreje svinghjulet rundt på gearkassen, og så fik du motoren til. Men i dag, der er det elektrisk. Så der skal vi ikke ud og dreje på nogen motor. Det er jo fedt. Det er jo fedt. Det er næsten for fedt til mig, det her spil her. Det synes jeg virkelig. Nå, hvad siger den? Jamen, jeg har ordnet det hele for dig jo. Altså, den er lige klar til at køre den her bil her. Så siger vi til kunden, ved du hvad? Værsgo, mate. Værsgo. My man, lavet på under 5 minutter. Sådan. Den er vist... Skal vi prøve at tage den? Ja, det kan vi godt. Det er bare de biler, hvor man siger, hvorfor kom du her? Vi kan lige prøve at give den lidt status. Se om vi kan finde nogle fejl. Ja. Prøv at se der, du. Batterier dødt, du. Hvad har vi mere? Det lyder ikke for godt, det der. Okay.
Så det den siger til os, det er, at den kan faktisk godt starte, eller hvad? Not. Det hele er galt med den, man. Det hele er jo galt. Hold nu fast, man. Hold fast, man. Der er jo alting galt med den her, jo. Ej, og fuelfilter og det hele her. Ja, det kan jeg godt forstå, du ikke kan starte den møgøs der. Jeg tror lige, jeg skal clear inventory her. Se her, folkens. Vi har fået keystar. Ja. Woohoo! Det ligner jo næsten min bil. Ja, det er din bil, vi skal til at lave nu, baby. Bare du har kørt simpelthen så dårligt i den, at jeg fatter slet ikke, at de vil sælge dig bilen, altså. Nå, vi har lige fået nogle dele her. Gulddel. Det er god kvalitet. Lige til Bjarne 7260 service. Fedt, fedt, fedt. Jamen, de ved jeg godt, hvor skal jeg lige skal herover i mit lager. Vi har her maps. Der skal du ind, og der skal du ind. Hvad har vi her? Gearbox. Der har jeg det. Der. Gearbox. Og det her, det er bare noget skrammel, så det skal op i Warhouse 1. Det er bare sådan nogle skrammel ting. Sådan. Så er der styr på delene. Vi har jo over 11.000 dele i det her værksted her, så hvis vi mangler noget, så har vi reserve. Ja, lad mig lige se her. Kan du godt trille? Nej, det kan du ikke, vel? Nej, det vidste jeg da godt. Kan du trille op på liften? Ja, det kunne den godt. Godt. Okay, så det første, vi skal sørge for, det er, at den kan starte, folkens. Og til det, der skal man altid huske for, at en motor skal starte, så skal den have luft, den skal have brændstof, og den skal have tænding. Ja, det er din baby, den der. Og så skal den jo have fuel pump, så... lad os se, lad os se her. Jeg tror lige, jeg hæver den op her. Ja, ja. Der står din nummerplade der jo. Så det, jeg vil gøre allerførst, det var lige at tjekke den her. Okay, den er i god stand. Så det vil sige, du får benzin til motoren. Okay, hvad er det så her? Så kan det jo godt være... Det kan jo godt være... Den her. Det, jo, det er din starter, den er gal med jo. Nå. Nå, er det bare starteren? Nå, men vi kan da lige... skal vi ikke lige tage olien ud af den? Bare lige for at være sikker på, at det tror jeg lige, vi gør. Ej, det var da okay olie, der lå i den. Det må jeg sige. Det var da okay olie. Det var i hvert fald lys olie. Eller lige den her ud. Sådan her. Kan vi nemlig lige kigge op i her og se, er der nogle af stemplerne, der er sorte? Nej. Det ser faktisk meget nødligt ud, så det er jo godt. Okay, så det er måske starteren, så. Så skal vi lige se, om det er starteren. Den er lige der. Ja, starteren har det i hvert fald ikke for godt.
kan jeg se, at du har noget... Det her, det er sådan noget ABS. Det skal vi også lige have styr på. Dit fuelfilter har det heller ikke for godt, og din brake servo har det heller ikke for godt, og... Den der har det heller ikke for godt. Den der har det slet ikke godt. Puh, her. Er det tændingerne? Ej, mand, dit batteri er også gået. Hold nu fest, mand. Ej, nej, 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 nej. Ej, hvordan kan du ikke have kommet forbi mit værksted, når du vidste, at dit batteri var gået, mand? Ej, det fatter jeg simpelthen ikke, altså. Ej, hvor skulle du bare have slag, altså. Og jeg skal tage det af. Sådan der. Af med de to der. Så burde den faktisk godt kunne starte, hvis vi lige erstatter de spark plugs der. Tre stykker til dem. Spark. Tre af dem. Så burde den faktisk godt kunne starte igen. Så tænkte jeg, hvis vi så kommer nogle nye ignition coiler på. Altså ignition. Så lige kommer fire af dem på, så er du frisk på start af jo. Så får den lige to sådan nogle, eller fire nye. Så burde den faktisk godt kunne starte. Altså i teorien burde den jo godt kunne starte, ikke? Og vi skal lige have styr på det der ABS der. ABS-systemet var også kaput. Det skal der også lige ind i dag. Åh da, det ser bedre ud. Og ja, så skulle vi også have nyt batteri jo. Det er rigtigt. Nyt batteri til den der pris. Ja, det bliver lidt sådan lidt halvpeber. Men det gør ikke noget. Kunden betaler jo, så hvad med den der? Ja, din servostyring er ikke for god. Eller din servopumpe er faktisk ikke for god. Så der sætter vi en ny manifold. Den er heller ikke for god til at få luft ind. Manifold. Var det en diesel, eller var det en MPI'er? Det var en diesel, den der. Og der skal vi også have throttle. Throttle med. Tror jeg bare den der. Sådan. Yes, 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 yes. Det bliver bedre og bedre, den her bil her. Det gør det dog. Sådan. Få noget luft ind her. Så. Så burde den i hvert fald godt snart kunne starte. Ikke før den har fået fuel filter. Havde vi købt det? Nej. Fuel filter. Ja tak. Så. Burde den godt kunne starte i teorien.
Så ser om vi kan få den derovre. What? Kan den stadigvæk ikke trytte? Bare tjekke fuel pump. Nå, kan det være luftfilteret? Ja, det der luftfilter, det der derfor. Ja, det vidste jeg godt. Det der luftfilter, man får ikke luft. Får ikke luft til motor, jo. Nu skal vi lige have nyt af air. Airfiltering. Helt nyt, du. Alt er nyt. Se engang, det der, det er meget bedre. Det kan vi godt ånde igennem. Så burde den godt kunne... Vi skal jo selvfølgelig lige have... Hvad hedder det, sat olie-tingen på her nu? Oh, din oliepande har det heller ikke så godt. Oil. Det er den der. Yes. Den skal du lige have ny af også. Så lige et blå luft, eller blå oliefilter der. Så burde den være kørende. Sådan der. Så burde du godt kunne køre nu. Hvad? Kan den ikke starte motoren endnu? Åh, måske derfor. Vi skal lige have starter på her. Ja. Det er da klart, så kommer vi da ingen steder uden starter. Ja, det gør jeg. Jeg taler stadigvæk med Viking Mads. Jeg var faktisk over ved ham her i søndags. Og se lidt, vi ser jo den der serie, der hedder Alene i Vildmarken. Så han havde det rigtig fint, og han sagde, at vi skal ud og grille her til sommer jo. Så sagde jeg til ham, ved du hvad, det lyder som en god idé, det er jeg med på. Så kan vi tage Morten med, og så fyre jeg op for grillen, hvis der. Det synes jeg lyder ganske udmærket. Ja, bare ud og grille, du. Jeg kan godt se, at der er skrevet at grille nu. No oil. Nå. Ja, okay. Putter vi lige noget olie på her. Ah, du heller bare. Heller bare. Heller bare heller. Så. Må det være nok. Skal jeg lige tjekke, hvor er oliepinden der. Ah, ja, det er rigeligt med olie. Sådan, så. Så burde den godt kunne transporteres. Yes. Den er selvfølgelig transporteret herover til jo. Der står babyen. Jeg ved faktisk ikke hvorfor jeg ville køre den her, men jeg vil lige tjekke bremserne, hvor gode de er. For gode bremser, vil jeg sige. Men du har gode fjedre foran. Vi skal se, om du har gode fjedre bagi.
ser ikke for godt ud. Den bremser ikke så godt, babybajer. Det må jeg sige. Altså, der er den ikke særlig god. Så det bliver en værre omgang der. Og jo flere fejl jeg finder, desto dyrere bliver det. Men ja, bremserne og sådan set dit understel, det er faktisk ikke intakt. Men den kan køre. Så det er jo meget fedt. Åh, den bremser dårligt. Men det kan jo godt bremse stadigvæk, altså. Så det er kun halvdelen af bremserne, der ikke virker. Ej, se nu det her, man. Jeg sagde til dig, baby, bare at du ikke skulle komme her forbi. Og så gjorde han det alligevel. Men okay, nu må vi se, om vi kan redde den. Hvor skal jeg starte overhovedet? Ja. Der er simpelthen så meget fejl på den her. Og ikke engang halvdelen af det er lavet. Frontbomber. Ja. Nå, vi må lige se her. Skal jeg lige clear inventory først, ikke? Bare selv hele skidtet. Og start på en fresh. Og hvad har vi her, der skal laves? Det er bare lige noget af det her, vi skal pille af. Og så lige for tiden, der ser jeg en serie, der hedder The Vikings, eller Vikings, på HBO Nordic. Så det er jo meget fedt. Den der viking der, den er meget fed serie. Det synes jeg. Da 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 da.
Okay. Så har vi renset den side. Men det her, det var bare en test. Så tak fordi I kigger med. Og vi ses. Hej då.